har ingen service at få nogen steder mere. Det skal fandme laves om, når jeg kommer til. Jeg synes, det værste, det er de der bagerbutikker, ikke? Og misforstå mig ikke, de der bagerjomfruer, de har jo alle dage været spejlblanke som rungende huller i jorden. Det er, hvad det er. Det har vi så småt vendet os til. At det er en del af charmen ved at købe morgenmad, at man skal pege. Men nu er det som om, at det her castingudvalg, der ansætter de her tøser, har tænkt, kan vi ikke finde nogen, der ud over at være dumme, måske samtidig også er aggressive over at være på arbejde? Eventuelt lidt forvirret over, hvor fanden de egentlig er. Og det har man fundet. Man har kidnappet dem hjemmefra som 14-årige med en sæk over hovedet. Man plukker dem typisk som 14-årige, så de stadig har togskinner i mulen, så man ikke kan fatte et klap af, hvad de siger. Og så har man losset dem ind i butikken og lukket døren. Og der står de så, som dådyr fanget af billygterne. De står os og sælger det, der så smukt i Bibelen hedder vort daglige brød, og de fatter kikkert og kyse af, hvad der går for sig. Hjelm og linser, hat und glasses. Det er ligegyldigt, hvad du spørger om. Der er ingen hjælp at få. Hej, Tronski Love. Nu skal du høre. Jeg skal bruge en bolle med noget fiber i. Kan du klare det? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Nej, nu vil jeg heller ikke lægge ord i munden på dig, men der ligger en her, der hedder fiberbolle. Tror du ikke, vi kan bruge den? Det ved jeg ikke. Hvor mange kornsorter er der i trekornsbrød? Det ved jeg ikke. Det vidste jeg godt. Så skal jeg have en brunsviger. Hvad er det? Brunsviger? Er du helt væk? Det ved jeg ikke. Det er den der. Men den her? Nej, det er en juice. Stil den, så du skal have. Det er dit eget sugerør, der sidder i, ikke? Kan du næsten se på bidemærkerne. Prøv lige at vågne op en gang. Kagen, lige der. Den der? Nej, nu fik du fat i en kage, men den der er grøn med øjne og mund. Hvad tror du næsten selv, den hedder? Hvis du bare skulle tage et vildt gæld. Skal du have en livlig en, den er gift med Andrea? Kom nu, du kan godt. Tre bogstaver starter på K og slutter på J. Rimer på nej, have. Hvis du siger grønsviger, så sparker du over knæet, okay? Jamen til sidst, man er jo nødt til at stikke fingeren ned i den kage, man skal have. Den her.